Det skal jo ikke være sådan noget, hvor det er, at man skal have timer. Det skal være nyt og spændende. Jeg synes, at det er fedt, at man kan komme ud og opleve det, i stedet for bare at høre en masse om det. Det er bare så meget federe, at vi får lov til at prøve noget. Og i stedet for, som Frederiksen sagde før, at vi bare skal sidde på en skolebænk, det er så mega kedeligt i forhold til, at vi kommer ud som en virksomhed og sådan nogle ting der. Man får nye venner og sådan noget, så, altså på andre skoler, som man ikke kender i starten. Det er altid sjovt at komme her, og sådan, det er sådan noget andet fra skolen til hverdag, hvor der er sådan nogle fag, man venter på hele tiden. Men her er det bare sådan en lang dag, hvor du lærer sådan noget med sammen. Det er det, der er sjovt ved det. Altså, der er sådan en fuldstændig systematik i tænkningen om, at de unge skal kunne vælge selv, i virkeligheden søge ud i forhold til, hvor det foregår, og få de bedst mulige rammer og betingelser for at blive både klogere og dygtigere og mere engageret. Og det er også de muligheder, I får her i dag. Stadig ikke alle steder i Danmark, hvor man får de muligheder, som I får her i Odense. Så er det super fedt. Og fra Danske Skoleelevers side, så vil I til Unge Nord også give en stor tommelfinger op